velkommen til O's Rundspørg. I dag vil jeg finde en, der kan svare på opgave 13.10, spørgsmål 5 i afsætningsfaget. Hov, der sidder så med en. Hej, hvad hedder du? Christian. Okay, men Christian, hvad er Cool-Jobs konkurrencestrategi egentlig? Omkostningsleder i forhold til Porters konkurrencestrategi. Nå ja, men hvorfor er Cool-Job egentlig omkostningsleder? Det er de, fordi de har en stor kundegruppe, og på den måde kan han det stort ind, og derved gøre omkostningerne mindre. Så man kan sige, at de har stordriftsfordele. Okay, det var alt for i dag.